Jeg står nu her ved Harpoon Bryggeriet i Boston, og de laver en fantastisk kraftig IPA. De har lige brygget herinde nu, kan jeg lugte, så der er en fantastisk humlelugt, meget, meget kraftig. De laver også en anden øl, en UFO Hefeweizen, som er helt fantastisk. You have to go and taste it.